jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt at tænke på, at man er nået så langt, når man startede fra lille dreng og næsten ikke kunne stå på skøjter, og så hvad det er til nu. Jeg har spillet ishockey lige siden jeg var 9 år. Eller jeg startede, da jeg var 3-4, men så stoppede jeg. Og så startede jeg igen, da jeg var 9. Ishockey og rullehockey har altid været en stor del i min familie. Min far har altid spillet, min mor har gået til rullehockey. Min lillebror spiller ishockey nu. Så det ligger bare til familien, tror jeg. Jamen altså, ishockey det er bare fællesskabet. Det er et stort omklædningsrum med alle drenge, man holder af. Ikke? Det er en stor del af mit liv, så jeg kan godt mærke det i ishockeyen. Jeg går 100% efter. Jeg har gået glip af rigtig mange fester, jeg har gået glip af rigtig mange sammenkomster med familie og venner og rigtig mange ting, man gerne måske vil, men man bliver nødt til at prioritere træningen i stedet for. Og det er jo selvfølgelig det, jeg gør, fordi så kan jeg, når jeg bliver gammel og har tjent penge nok, hvis jeg når så langt, så kan jeg hygge mig der. Så det er sådan, det er. Jeg står op ved en 8-9-tiden, træner en times tid til en 11-12-tiden, får lidt at spise og slapper lidt af og sådan noget inden træning. Og så tager jeg til træning kl. 2-3 stykker, og så har vi styrketræning i en times tid. Og så klæder vi om, går på is i en time, så hygger vi lidt i omklædningsrummet bagefter, og, ja, som man nu gør. Og så er dagen ligesom gået, og så er det hjem og slappe af, få noget mad, og ja, så spille PlayStation eller et eller andet sammen med drengene. Jeg startede jo i Rødovre på uge 13. Og der var jeg jo decideret dårlig, altså for at sige det sådan. Men så blev jeg bare ved med at træne til uge 17, tror jeg. Og så blev jeg hævet op på eliten i Rødovre som 16-årig. Og har spillet der i et år, og så kom jeg jo til skade til VM. Og var ude i 6 måneder efter det. Og kom ikke rigtig sådan tilbage på isen, på grund af så kom corona, og så trænede jeg med Rødovre, fordi jeg troede, jeg skulle til Canada, så jeg trænede med dem indtil jeg ligesom håbede på, at jeg kunne komme derover. Men det kunne jeg så ikke. Og så fik jeg et tilbud herude fra Herlev, som jeg havde lyst til at tage herud, og det havde jeg selvfølgelig, jeg har det godt herude. Så det har også, det her skridt til Herlev har betydet rigtig meget for min udvikling. Det har været virkelig godt for mig. Jeg har altid været fan af Washington Capitals, så det kunne være fedt at komme til at spille der, men nu må jeg se, det er jo et lotteri på en eller anden måde, hvor du bliver draftet til en klub. Man ved ikke, hvad for en, men man kan da håbe på Washington. Jamen altså, jeg kan godt lide deres back, John Carlson. Han har sygt meget ro i spillet, har forståelse for spillet, har et godt skud, godt skøjløb. Han er først fremme, han er først tilbage, og det kan jeg godt lide. Og så er der Lars Eller, han er dansker, kommer fra Rødovre. Ja, der er ikke altså, så meget om ham, men han er i NHL, han er nået toppen. Det er det, man gerne vil. Så er der Ovechkin, en sindssyg målscorer, som er farlig på alt. Alex Ovechkin one-on-one against Merrill. Ovechkin accelerates in. Toe drags, gorgeous! He scores! Og så er der TJ Oshie, en arbejdshest uden lige. Har vildt god stokteknik. Oshie with a clean look to the backhand. He scores! TJ Oshie, and it's 2-0. Så er der Niklas Backstrøm, gigantisk god center, kan alt med pucken, har overblik for spillet. Der er rigtig mange store talenter på det hold, synes jeg, som er værd at se op til. Der er en spiller i Tampa Bay, der hedder Victor Hedman. Han
ham vil jeg beskrive mig selv som. Stor spiller, kan godt bruge fysik, kan skyde, har godt pasningsspil, godt overblik, læser spillet rigtig godt. Det er en, jeg også ser rigtig meget spillet og ser meget op til. Så det kunne være fedt at blive et stort navn i NHL eller blive sammenlignet som ham. Det vil betyde meget i hvert fald, fordi når det er ham, man har prøvet at sammenligne sig selv med. Jeg har snakket med et par klubber nu, men det er bare nogle oplysninger om mig og sådan noget, for man kan jo ikke 100% vide, om man bliver draftet. Så jeg vil sige, at jeg var på vej, men der er stadig langt endnu, og jeg skal stadig arbejde for det. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt at tænke på, at man er nået så langt, når man startede fra lille dreng og næsten ikke kunne stå på skøjter, og så hvad det er til nu. Det synes jeg er rigtig vildt. Det er fedt at få noget bekræftelse, at man kan et eller andet. Selvom man ikke selv rigtig ved det, men så det er fedt.